Hans. Hans! Hæ? Hvad er der, min egen? Jeg bliver generet. Generer du dig? Det skal du ikke gøre. Jeg sover. Jeg bliver generet af den mand, der står derhen og kigger. Ja, hvad kigger han der på? På mig, mens jeg klemmer om. Vis det nu som et mandfolk og gå hen og få ham væk. Alright. Hvorfor står de og kigger på min kone? Fordi jeg synes, hun er en rigende lille gudskabning, som jeg godt kunne tænke mig at gå måneskins tur med. Nå, ikke andet. Så må de meget undskylde. Ham er der ikke noget vand med. Han er god nok. Han vil bare gå måneskins tur med dig.